Hun er ikke så bange for. Nu vender bare røven til. Ja, det er også fornuftigt. Det er da den bedste måde, de kan gøre det på. Jo. Ja, Det er faktisk venlig adfærd. det der Ja, når med at han vende vender numsen rundt. til. Ja. Nå. Der er også nogle hunde, der gør det, når de kommer hen for at snakke. Ja, så kommer de med bag. Det gør hun nemlig. Ja, Altså, hvis jeg sidder inde og jeg vil snakke med hende, så vender hun bag, til jeg vil snakkes med dem bag. Ja. Han vender lige rumpen til. Så får han lige poten. Det er jo god til at bruge den pot. Så har hun sådan lyst til at stikke ham omkring munden. Ja. Jamen, hun er alligevel nysgerrig. Hun er født nysgerrig. Jamen, det er rigtig så sandelig også. Det er nok chef af. Det er han. Så er der de andre, vi har haft. hvor mange chefer har I haft? Vi har haft Ja. Er det deres tæver alle sammen? nej, vi har haft 2 hanhunder, så har vi haft 2 kæverne. Ja. Hun var lidt mere besværlig at have. Jeg kunne godt tænke mig, at den fik vi en chef, der var så god dengang. En tæve. Og de fine hunde i Chita Rico. Nå, hvad? De fine hunde i så fin. Hvad? I så fin? Ja. Ja. Men vi skal nok. Ja, det er godt. Men altså, jeg er klar over fejlen ligger der, at hun er blevet så stor. Hun er en gammel hund, og svær